bakınca düşler İçmiş olursa yudum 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 yıllarını. Ağla ağla Firuze ağla, anlat bir zaman ne dayanılmaz güzellikte olduğunu. Kıskanır rengini baharda yeşiller, sevda büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuytusu, üzüm buğusu gibisin sen Firuze. Kıskanır rengini baharda yeşiller, sevda büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuytusu, üzüm buğusu gibisin sen Firuze. Duru bir su gibi, bazen volkan gibi, bazen bir deli rüzgar gibi. Gözlerinde telaş, yıllar sence yavaş, acelenle bekle Firuze. Bir gün dönüp bakınca düşler İçmiş olursa yudum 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 yıllarını. Ağla. Okay. Mange hurtigt med Ağla, anlat bir zaman ne dayanılmaz güzel. Nabachi, say something to the camera. Are you recording now? Yeah, I'm filming. Okay. Look, what can I use best first? Yeah, it's okay. Okay, I want to say to Denmark, siktir git. Thanks a lot. Okay. Amcık and orospu çocuğu. Thank you. This is the very sad goodbye. What do you want to say to the camera? I'm gonna miss these people. Looking forward to see them in June. Yeah. Yes, very much. Yes, very much. I know. Hey, what do you want to say to the camera? You come to, hi. I like this guy. You got a nice host. Oh yeah, I understand. I love him. I love him. What do you want to say to the camera? Can we get a picture of this famous guy? This is very sad. This is actually very sad. Yeah, It's like the saddest day of my life. We'll see each other. How do you feel about this? Are you okay? It's very sad. It's very sad. Bir bakış yerleşirse yer, kirpiğin ucundan göz bebeğine. Her şeyin bedeli var güzel. Skal I høre? Færgen den sejler kl. 15.30. Vi mødes kl. 15.10. 10 over 3. Bir gün gelir ödenir öde Firuze. Acılı bir bakış yerleşirse eğer. Og hvis I vælter den her, så hver gang I kommer forbi, så kommer der en turist hen og vælter en lille sten. Ej, hold nu mund, Asbjørn. Ja, Asbjørn, hvad der sker for den der sten? Fortæl historien til kameraet. Det er slemmere end at køre med ikke bæredygtige biler, fordi man kan også bare sige, at det ikke betyder noget, at jeg selv gør det. Det er præcis det samme med den her sten. Hvis I vælter den her sten, så tror jeg alle turister bare... Ja, hvad der sker med en underjordisk å? Vil du ikke fortælle den historie? Jo, hvis det plasker, kig på den her sten dernede. Ja, Hvis okay. der kommer en bølge, så plasker
en dråbe herop, som slider noget af vandet ned, så det løber ned her. Og så rører det en underjordisk å, som der kommer luft ind på, så det kommer i bevægelse. Og så begynder den at slide al jorden under. Og den underjordiske å har ikke været rørt i mere end 10.000 år. Og så er det hele det her begynder at smuldre ud i havet. Altså, der er ikke noget Tyrkiet mere. Lad lige være med at gøre det, når vi sidder her. Kunne prøve at gøre det? Hvad laver du? Kunne det tør, du gøre det? Har jeg ikke is i hele hovedet? Jo. Jeg giver dig den underste lamper, hvis du gør det. Kunne det tør, du gøre det? Ja, jeg kan ikke gøre det. Godt, vil du gerne forsøge at sige til ham, jeg giver ham en kæmpe lammer, hvis jeg gør det. Asbjørn siger, der er en kæmpe stor lammer, hvis du gør det. Har du forstået det nu? Jeg kan is altså helt stille. Du må ikke vælte den i. Hej Stine! Huni, hvis du ikke Prøv nu noget, mand. Ja, okay, den her is, ikke? Hvis du sammenligner den med mandel, ikke, så smager den virkelig dårligt. Virkelig. Hvorfor? Fordi det er dårlig chokolade og dårlig vaniljeis. Så, hvordan har du det lige nu? Ja, det må jeg lade til tv. Han er skuffet. Er du skuffet? Ja. Synes du, hun er sød, eller synes du bare, hun er lækker? Hun er lækker. Og sød. Også sød. Den mest lækker. Hvad hedder hun, Thor? Kan du huske, hvad hun hedder? Det ved jeg ikke, men jeg kan huske, hendes kældnavn var Bush. Thor, har du glemt hendes navn? Bushra. Bushra? Bushra. Kan du synes efternavn, hvad, Thor? Hedder hun Bushra? Det ved jeg ikke. Men Thor, Jeg har ikke fået hendes efternavn at vide. I er jo næsten gået hele vejen, hvis I venter på Facebook. Det er rigtigt. Ej, please, det er lige gør med at filme, jeg elsker. Jeg er overhovedet videre. Bazen bir deli rüzgar gibi. This is a cat. Gözlerinde telaş, yıllar sence yalan. Gözlerinde telaş, yıllar sence. Gözlerinde telaş, yıllar sence yavaş. Acelenle bekle Firuze. Your sex is on fire. So don't worry, 'cause I'm coming. I'm a soul man. I'm a soul man. I'm a soul man. I'm a soul man. Got what I got the hard way, and I'll make it better each and every day. So honey, don't you fret, 'cause you ain't seen nothing yet. I'm a soul man. I'm a soul man. Play it, Steve. I'm a soul man. I'm a soul man. Ha! Listen, was brought up on the side street. Play a beat. Tak for i dag.